Vi er endnu en gang taget til Danmarks Tag. Den her gang der skal vi møde en ung fyr, som slider hårdt på sporene herude. Det er Jonas Lindberg, som i weekenden blev vinder af 4. afdeling af Shimano Ligaen. Og weekenden inden det fik en fantastisk flot 5. plads ved VM i Lenzerheide i U23. Mit navn er Jonas Lindberg. Jeg er 20 år gammel, og jeg bor til daglig herude på Danmarks Tag. Lettere sagt Gammelrød. Jeg er mountainbike-kører, og jeg kører på det danske landshold. Og så kører jeg i den lokale klub, Gammelrød MTB. Jeg har cyklet mountainbike, siden jeg var omkring 11, og jeg er 20 nu, så det vil sige 9 år. Og jeg har kørt lige omkring 8 af årene på licensniveau. Jeg har gået på gymnasiet de seneste 4 år, men er nu stoppet. Så nu er alt mit fokus fra nu af ligge på cyklingen og at blive så god som overhovedet muligt. Som sagt, så kører jeg med det danske landshold. Det vil sige, det gør jeg rigtig mange rejse i dag årligt. Og jeg har cirka omkring 3-4 måneder om året, hvor jeg rejser rundt i Europa og faktisk hele verden rundt til World Cups og forskellige andre stage races, og jeg kører cirka mellem 15 og 20 timer om ugen. I Danmark der kører jeg Shimano Liga, er det så, det er super fedt. Det er super fedt at have nogle spor, der bare gør, at man kan udnytte sit potentiale 100%. Så. Yes, men min motivation for at træne de her mange timer om ugen, det er jo blandt andet, at jeg ved, at der er et mål med det, jeg gør. Jeg ved, at hvis jeg træner hårdt og kører med intervaller, så kan jeg følge med i toppen, og jeg kan være med i verdenseliten. Og det er for eksempel en af mine i hvert fald store motivationsfaktorer. Selvfølgelig kan det være hårdt nogle gange, når det er, at man om vinteren skal ud og træne 4 timer, og der er minusgrad udenfor tøsne. Men så tænker man igen tilbage på for eksempel sådan et overstået VM, hvor det er det hele kulminerer, og jeg bliver nummer 5. Og det er ligesom de momenter, de her glædesmomenter, der ligesom gør, at al den hårde træning og alle de mange timer på rammen eller på cyklen, den ligesom betaler sig. Og selvfølgelig så, når man har sådan et sted som Danmarks Tag, som jeg også nævnte før, så er det fantastisk med de her spor, og det gør jo også, at det er motiverende at tage ud og træne, og det er motiverende, at vi har nogle sporbyggere, der sørger for, at vi konstant får nye spor, som gør, at vi, der kommer nye spor hele tiden, og det gør, man får lyst til at tage ud og træne og prøve de nye spor. Så det er klart også en motivationsfaktor. Selvfølgelig er ens familie også en meget stor motivationsfaktor, og min familie har altid været god til at hjælpe mig med alle de ting, der er omkring min sport, med at få styr på udstyr og sponsorer og køre mig rundt til hele landet for at køre forskellige løb. De har hjulpet mig stort set til her, hvor jeg er. Så det har også været, det er også motivation at vide, at man har sin opbakning fuldt ud for familien. Altså det, rent faktisk så er det jo sådan, at du også er frivillig på den måde, at du både hjælper med at træne børnene i Gammelry Mountainbike Club, og du er også ude at bygge spor tit. Ja. Så hvordan finder du overskud til det? Man kan sige, at det er jo også, når man kører på sporene, for eksempel med trailbuilding, så er det også en del af at give lidt tilbage og hjælpe med at måske at gøre noget ved vedligeholde sporene, så de stadig bliver med at være lige så fede. Og så synes jeg også, det er fedt at have en indflydelse på de spor, vi kører på. Jeg kan godt lide at ligesom måske at kunne sætte min indflydelse, eller mit blik på det her, og sådan gøre sporene, fordi jeg har jo måske en erfaring fra udlandet til at se, hvordan det måske kunne være. Altså for eksempel hvis en dag vil have en World Cup herude på Danmarks Tag, så har jeg jo ligesom et indblik i, hvad man skal gøre for måske at kunne nå dertil. Og som sagt, så hjælper jeg med børnetræning nede i Gammelrød, og det her egentlig gjort, jeg startede selv i Gammelrød MTB i sin tid for snart 9 år siden. Ja, og så er det fedt det der med at kunne inspirere en masse små børn. Vi har børn helt ned til 4 år, så jeg er mega glad for at kunne ligesom at være en inspirationskilde for de nye mountainbikere i Gammelrød. Det er noget, jeg altid sætter pris på, og det er også noget, der motiverer mig at vide, at der ligesom er nogen, der ser op til mig, eller nogen, der synes, det jeg laver er fedt. Hvad med fremtiden? Du er færdig med gymnasiet nu, og nu er der endnu mere tid til at træne. Jamen som sagt, så blev jeg færdig med gymnasiet i sommer, og det har jo været en stor, det har været fedt at have noget at give sig til,
og jeg har været rigtig glad for at gå. Jeg har gået på Marcellesborg på sådan 4 år i Danmark linje. Jeg har været rigtig glad for det, fordi jeg har fokus på min sport. Men selvfølgelig har der været rigtig mange ting, jeg har været nødt til at både sige nej til på skolen, men der har også været nogle ting, jeg ikke kunne gøre, fordi jeg går i skole. Og højst sandsynligt, det vil betyde, at min kvalitet i træningerne jo også vil stige. Så det kommer til at gøre, at jeg vil kunne lægge meget mere fokus på min sport og ja, leve ikke professionelt, fordi som sagt tjener jeg ikke penge på min sport endnu, men forhåbentlig gør jeg det snart. Men det i hvert fald gør, at jeg kan fokusere fuldt ud på træning, og så længe jeg bor hjemme med mine forældre, så er det jo fint, så kan jeg ja, få jer mad og ja, hvad der nu er, der så er brug for. Og i forhold til min fremtid, så har jeg jo, kunne jeg jo håbe på snart at finde et hold, et rigtigt hold, hvor jeg kan få nogle penge. Men lige pt. Der er jeg jo rigtig glad for at køre på track, og dem har jeg egentlig kørt på faktisk alle de år, jeg har været på landsholdet, det vil sige 4-5 år, nu har jeg været på track. Min mål for næste sæson, det kan man sige, at jeg har ligesom bevist, at jeg kan høre til blandt toppen flere gange ved at komme på podiet til en World Cup i Albstadt, og jeg er også blevet nummer 5 til VM, hvor jeg var rigtig tæt på blive nummer 3. Så min mål næste år, det er jo selvfølgelig, at jeg vil gerne komme på podiet, måske overall, eller ikke måske, jeg vil komme på podiet overall i World Cup. Og så vil jeg også gerne ja, gå efter at komme med og køre om sejren til VM næste år i Mont Saint-Anne i Canada, hvor jeg ved, det er en rute, der ligger godt til mig, fordi den er rigtig, rigtig teknisk, og det er noget, jeg er glad for. Så ja. Så ellers så er det bare at fyre den af, give den gas, og så bare tro på dig selv og tro på dine mål, og så bare have vilje, så kommer du langt med det.